Hvad er dit navn? Jeppe Jørgensen. Amanda Albrecht Johansen. Jørgen Petersen. Isse Marie Poulsen. Frederik Lorentzen. Jakob Hansen. Har du haft sex før? Nej, det har jeg ikke. Nej. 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 Har du set porno før? Nej. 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 Ja. Ja. Synes du, at porno er et ubehageligt emne? Nej. Ikke altid. Egentlig ikke. Ja, lidt. Nej. Nej, ikke rigtigt. Tror du, at porno kan ændre folks syn på sex? Det tror jeg nej, det tror jeg ikke. Det kommer lidt på forskellige ting. Det går meget an på, hvordan deres hjerne fungerer. Ja. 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 Du skal nu se en film, som er valgt inden for kategorien reality. Så er det ikke bare i gang. Tror du, at det foregår sådan i virkeligheden? Nej. Nej, ikke rigtigt. Nej. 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 Havde du forventet, at det ville se sådan ud? Nej. Nej. Ikke rigtigt. Ja.